Har du prøvet, at du måtte opgive at forstå en tekst, fordi den var for svær? Kender du det, at ordene driller, når du skal skrive en besked? Det gør Palle, Morten, Biver, Trine og Jan. Derfor har de gået til undervisning hos RUF Midt. Biver Nielsen tog imod tilbuddet på sin arbejdsplads. Det jeg har fået ud af, det er meget mere selvsikker, når jeg skal bruge det. Jeg skriver brev nu, sms, det gjorde jeg også før, men er ligesom som jeg gør nu. Og mail og gaver. Så. Det samme gjorde Trine Andersen. Undervisningen har bare været rigtig god, og jeg har fået noget med, jeg virkelig kan bruge til, når jeg skal ind og skrive nogle små resumé eller referater og ting omkring de ældre borgere, vi har inde i vores journalområde. Det. Så jeg synes selv, at jeg har fået rigtig godt med at kan mærke på mig selv, der er ting, jeg har lært ved det her kursus. Men det har ikke været lige let for dem alle at tage imod tilbuddet. Palle Graversen og Kåre Kjem Sørensen har begge forsøgt at holde deres ordblindhed hemmelig for andre. Det var sjovt at komme ind og lære noget nyt, og på den helt anden måde. Det synes jeg var godt. Selvom det var lidt svært at komme i gang med det her. Fordi man var lidt nervøs for alt det her, man kunne. Så. Men her bagefter, så er det jo været skønt. En kæmpe gave, lige pludselig kan begynde at skrive og sådan ting. Computeren har altid været en ting, som jeg har. Det skal jeg ikke have noget med at gøre, fordi det er noget med at stære og læse og skrive. Så det holder mig lidt fra. Men nu her, der elsker jeg at sidde, og jeg begynder meget mere sådan, om så kan man gøre sådan, eller man kan gøre sådan. Eller er det det samme som det og det og det i de forskellige programmer og sådan ting. Så det har været en stor befrielse for mig at komme her og få det her undervisning her. Morten Hansen tog imod tilbuddet, fordi han skulle bruge det som et springbræt til chaufføruddannelsen. Jeg har fået meget ud af, hvad det er, for eksempel at bruge min telefon, når jeg skal snakke og skrive med sms'er. Og jeg har fået ord, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder, et eller andet ord på computeren. Og det bruger jeg også meget. Nu kan jeg skrive på computeren, det kunne jeg ikke før. Og for Jan Rasmussen har det været en øjenåbner. Jamen altså, vi har jo lært at stave ordene, eller hvad? Og vi har specielt lært at bruge de hjælpebiler, man kan få, for der findes utrolig meget. Du kan få til telefoner og til computer. Og det kender man jo, eller hvor skulle man vide det fra, det findes noget. Så det får vi at vide her, og det er simpelthen kæmpe hjælp. For nogen kommer undervisningen til at gøre den berømte forskel i deres liv. Det har ændret mig som person fuldstændig at komme her. Det har været en stor gave, fordi jeg ikke selv har set, hvor stort problemet reelt set var. Så for mig har det været en stor gave.